En Bing van Spis. Siskovic. Oeh, det er god styring. Fremragende mål af Rosted. Leonid Trunde, tror jeg, der fik styret den. Ja, det var en af de mere avancerede styringer, må man nok sige. Styrer den bag ryggen på sig selv. Pucken blev simpelthen kastet ind foran mål med lidt løs skud. Og styret ind bag en sagsløs Madsen. Her ser vi den. Tager den simpelthen bag om ryggen og styrer den ind. Ja, så fik han en assist på kontoen, Alexander Siskovic, han målscoren. Leonid Trugner. Mads Tore for første gang i mange år uden. Bror Søren er jo slår folderne i Herlev. Kampens første udvisning. Afventende udvisning for en hugging. Høj, Dennis Olsson. Der fik han ligesom betalt tilbage fra før. Rungsted havde taget målmanden ud, her ser vi. Dennis Olsson drejer lige rundt og sender et baghåndsskud ind bag Nøgens målmand. Mens Rungsted er seks mand på banen, fordi Anders Ekstrand benyttede lejligheden til at forlade banen, for at de kunne sætte en ekstra spiller ind. Og det er den mulighed, der er, når man har en afventende udvisning. Og så tror jeg faktisk, at Vojens har forlangt en lyn-time-out, det har de. Og så er vi tilbage i sæson 95-96. Trugner klar igen efter tacklingen. God styring der, ellers der var ved at snyde Michael Madsen. Og 3-0. Jeg tror, det var Daniel Granqvist, var det, der støttede med frem fra sin bakplads. Og så gjorde Rungsted i hvert fald, hvad de kunne for at for ikke at lukke Vojens ind i kampen for alvor. Daniel Granqvist, der sætter pucken mellem benene på Michael Madsen. Udløbet. Så Stefan Elves. Værst tænkelige start på anden periode for Vojens. Ja, det var de to Elvenes-brødre, der snurrede lidt rundt dernede. Og lidt heldigt, for han rukker spillet den ind til Stefan. Og han er resolut der og klapper den altså lige op i hjørnet. Der foran pucken, og så sætter han den op i Michael Madsens højre hjørne, og det kan han ikke stille ret meget op mod. Og det var ikke lige det, Vojens havde drømt om i deres søvn. Nej, Ivan Hand står også og ser noget betuttet ud derovre i boksen. To gange Elvenes. Og var der Cavalli med sit udstyr. Fik lige en henstilling for et øjeblik siden fra Bo Andersen. Hvor man havde ingen halsbeskytter havde på. Og det skal man jo efter reglerne. En kæmpe chance. Alvorlig blottelse, synes jeg, i Vojens opdækning foran eget mål. Der sidenettet. Den ligger derinde foran. Og så op i målhjørnet. Målscorer Jesper Gram. Ja, spørgsmålet er om... Og der nåede Vojens simpelthen slet ikke at få organiseret deres forsvarsspil. Jeg spørger mig, om Vojens ikke skifter mål, men Michael Madsen så faktisk ud, som om han lige så gerne ville ud. Men altså i høj grad hans bakkers fejl. Der bliver simpelthen ikke dækket ordentligt op, og så igen en puk, han ikke kan gøre meget ved. Jesper Gram sætter den helt op i målhjørnet. Ind via stolpen, tror jeg. Ja, jeg tror faktisk, og så helt ligger der samtidig, her ser vi situationen. Deroppe, via Stolten med ind.
Og bestemt ikke. Men bredden er Vojens' problem. Og så har de... Nej, det er Jesper Selander! Leonel Trogno viser sit overblik og sin gode timing. Holder pucken lige i det rette øjeblik, og så vi ser her, ser op, mens han har fuld kontrol over pucken, så sender han den ind til Jesper Selander, der lige stikker ind i et af hullerne og sender den ind. Fremragende spillet og Trogno. Der er stadig et halvt sæt tilbage. Og der er ikke meget, der tyder på, at det ender med en tiebreak, det her. Og til gengæld et nyt All-Star-mål. Så kom vi i hvert fald ud over tennissifferne. Og godt set af Jesper Gram, der står og arbejder nede bag Løgens mål. Afventer situationen, og på det helt rigtige tidspunkt sender han så en pasning op til Dennis Olsson, der står klar til at og fyrer kanonen af. Her ser vi, at han arbejder nede bag mål, og så finder han Dennis Olsson, der knalder den ind med en first-timer. Ej, så får Vojens et mål 5 sekunder før tid. Ja, det er sådan en, som målmændene er også grusomt over, fordi der er virkelig ære i at holde målet rent.